Yo, what up, det er der sådan 8497 her, det er Pami her. Mike er ikke i dag, men der er en rigtig god grund. Drengen er nemlig afsted til Tinderbox og hygge sig. Så hvis du ser ham derude, så giv ham lige et kram. Jeg skal reagere til den her nye single her fra Cardamon og Jamaica, som hedder Lang Tunge. De droppede Sidecheck for en uge siden, og nu kommer den her så. Jeg snakkede med nogen i går, som siger til mig, at Lang Tunge er 100 gange federe end Sidecheck. Så nu er jeg mega spændt, nu er mine forventninger rigtig høje. Og det kan også være farligt at have nogle gange. Men jeg glæder mig til at høre den. Jeg glæder mig til at høre, hvad sangen egentlig handler om, fordi at det jo måske egentlig var, damer, som var temaet i sidste single. Så hvad er det så, de snakker om nu? Jeg kan se her, at den er produceret af Mike Larry, og så den her producer duo, som hedder MTMG, som er Simon Hvid og en, der hedder Salomon Ono, som har været med til at lave det her beat her. Så jeg glæder mig til det. Jeg har høje forventninger. Let's go. Sieht, heik hört, heik sagt nur, ich wüsste nur, soll er hank aus oder Oster. Geh mein, vor wie ihr, wo die Rampe, ich glaube, du will mir, das kommt lang durch. Lang Tunge, er det de her folk her, som stikker og sådan noget, eller hvad? Det lyder fedt indtil videre. Interessant. Beatet er mega hårdt, så det er jeg rigtig glad for. Så nu glæder jeg mig til at høre Cardamon gå hårdt ind på det her. Hurtig hjem, kat. Kender folk, der går i kog. Bang, bang, og vi tjæls. Hashtag, get you hjem. Get hvem der tilbage. Aces, det er lige blevet løslet. Arbejdsskade, dårlig væg. Arbejdsskade, dårlig væg. Der er kun rav i retssal. Der på ude af den der pille, prøv mig nu. Lang Tunge, blev du mad. Kom i fødder, når vi rammer går tur på os hold. Adam leverer vores plakker til pinden og gærer sin dudu i hånd. Fedt at høre ham med den her levering her. Jeg synes, at den levering her klæder Cardamon så godt. Verset var sådan meget typisk Cardamon, så det er jo lidt, hvad man kan forvente. Og nu smed han, ja, og nu smed han endnu en hashtag bare. Ja. Men leveringen var rigtig fed. Det er sådan, at jeg gerne vil høre Cardamon, hvor han ligesom jeg har sagt før, spiser mikrofonen. Husk at passe på den lange tunge. Den måde, det bliver leveret på, lyder sindssygt fedt. Og indtil videre, så er jeg mega glad for, at de her to singler her, som de har udgivet med en uges mellemrum, lyder fuldstændig forskellige. Det synes jeg er mega fedt. Nu er det Jamaicas værste, det glæder jeg mig til. Ret på os, siden vi var børn, øjne på puljen, når de havde det. De der panser prøver efter forsk, hvis så snart det er de værre. Der er der mennesker, der ligger på den, når vi lader det. Et ret interessant vers, synes jeg. Han leverer på en måde, som virker meget svær. Altså, det virker som om, at det er teknisk svært at levere det, som han gør det her. Fordi der er noget, der sådan skal synges lidt, og så er der noget, der skal rappes rigtig hurtigt inden næste kick, eller inden næste snare rammer, som han gerne vil, eller hvad det er. Jeg bliver nødt til lige at høre det igen, faktisk, fordi jeg skal lige se... Jeg skal lige prøve at høre, om det var tydeligt med alle de her ord her. Der er mennesker, der
Ligger på den, når de lader det. Seriøs, nu bliver det snart. Pop og børn, chabar, bar. Pop og børn, chabar, chabar, bar, bar, i det. Er det bare mig, der synes, at det lød sådan super rushed, som om det ikke var meningen, eller... Jeg prøver lige at høre det igen. Det ved jeg ikke. Det lød virkelig ikke, som om det var meningen, det der. Det var et virkelig, virkelig interessant vers, baseret på, hvordan det blev leveret. Jeg tror ikke, jeg har hørt den form for levering før. Og så er jeg virkelig i tvivl om... Hvis du spørger mig, så burde de have lavet det der om med, hvor der bliver sagt noget med popcorn champagne været i det. Men jeg kan godt lide lyden af det, og jeg elsker beatet. Og igen, de skal have noget ros for, at det lyder så forskelligt, de to singler her, uanset hvad. Og så kan jeg se, at der endnu en gang er et tredje vers på vej. Det er mega dejligt. Hvad ved I om lussen? Lussen er ligesom krampe i min mave. Når de varme distancer, det bliver pakket som en gav. Den her linje, der bliver trykket ligesom shampoo på gaden. Og de ved, at de snakker meget, men det er jo ikke noget. Der står de kampe oppe på gaden. Hvor mange rygter bliver der lavet. Kender vejene uden af. Helt seriøst, jeg kan rigtig godt lide lyden af de her sange her, men jeg synes, der er nogle ting i deres levering, som er meget untight. Hvor jeg ikke føler, at det sidder lige i skabet, hvor at, også noget af det her, hvor Cardamon han synger til allersidst, hvor det lyder som noget, man ville have taget om inde i studiet. Altså, man ville faktisk have indspillet det igen, for lige at være sikker på, at det lød fuldstændig ild. Der er sådan noget lidt hakkende levering og sådan nogle ting. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor. Er der nogen af jer, der har et godt bud på, hvorfor de vælger det her? Fordi det virker sgu ikke som om, at det er noget, som er med vilje. Og jeg tænker også, at Cardamon og Jamaica er to så store kunstnere. Det er en fejl. Det er ikke en fejl, jeg forventer fra dem, men det er fejl, jeg forventer fra rapper inde i Facebook-grupper, som bare lige hurtigt har indspillet noget. Altså, hvor der er sådan nogle helt tydelige fejl, eller helt tydelige ting, man kunne have gjort bedre. Jeg synes, på de her to single her, der er der sindssyge beats, og også nogle umiddelbart gode leveringer. Men hvor der så går lidt tabt i det her med, at det virker lidt hurtigt, eller lidt rushed, eller et eller andet. Men lad mig lige høre, hvad I tænker her. Lad os lige lave krokodillenæbet igen. Hvad for en side skal den være? Er sidecheck bedst? Eller er det rent faktisk lang tunge, der er bedst? Hjælp mig lige derude. Og mens du ser den her video her, så skal jeg lige sige tusind tak for de 2000 subs. Det er virkelig, virkelig fornemt. Der er en sneaker collection video på vej. Det er der mange af jer, der har spurgt om. Den er blevet filmet i går og i dag. Og den kommer ud meget snart. Der er en masse klippe- og redigeringsarbejde i den, så det kommer til at tage noget tid. Så igen, ligesom I faktisk er for det meste, så vær lige tålmodig. Jeg tror, det var alt herfra. Gå ud og nyde solen. Lad være med at gøre så meget, sæt indenfor og film til YouTube, og hvad ved jeg, mens det er værd her. Det var alt herfra. Jeg lukker ned. Der er der sådan 8497. Peace.